En sikker opsætning skal gøres så langsomt som muligt. Sikre dig, at der ikke er nogen ting, du kan ryge ind i, hvis noget skulle gå galt. Som grundregel skal kiten altid sættes op 90 grader på vinden. Husk at give tegn til din hjælper, når han skal slippe kiten. Sørg for, at den, der hjælper dig, ved, hvordan han skal sætte kiten op. Kiten skal køres lodret op i neutralzonen. Ved opsætning må den aldrig drejes ind i powerzonen. Tæl eventuelt langsomt til 10, når du sætter din kite op. Gå op mod vinden, samtidig med at du styrer kiten op. Så undgår du, at kiten bakker ind i powerzonen. Hvis kiten alligevel bakker, så skyd baren væk fra dig. Så vil kiten flyve frem i vinduet. Som hjælper er det vigtigt, at du ved, hvordan kiten sættes korrekt op. Tag ved kiten cirka på midten af frontblæren. Husk at holde kiten op, så den ikke rører jorden. Ellers kan piloten ikke mærke, hvor meget træk der er i kiten. Læg mærke til, at dugen ikke er spildt ud. Det er her som hjælper, du kan hjælpe til med at finde det nøjagtige opsætningspunkt. Men vær opmærksom på, det er altid piloten og ikke hjælperen, der er ansvarlig for opsætningen. Du går her som hjælper med vinden, til dugen spilder sig ud. Når kiten er spildt ud, går du lige et ekstra skridt med vinden. Det er her, du skal sætte kiten op. Når du har fået tegn fra piloten, så giv forsigtig slip på kiten. Du er nu godt rustet til en korrekt opsætning af kiten.